Network marketing er big business. I den traditionelle form for markedsføring har vi her producenten og kunden hernede med de forskellige led i distributionskæden, som kunne være en grossist, et agentur, salgskonsulenter, detailbutikker og et stort reklamebudget. Alt sammen led i kæden, som hver især naturligvis skal have deres egen fortjeneste. Vi kan bruge eksemplet med en stor kædeforretning. De vil placere en butik i en by med 8.000 indbyggere. Kunderne kommer hen og handler i butikken, altså et udsalgssted, der håndterer rigtig mange kunder. Når network marketing firmaer distribuerer produkter, så er det ganske anderledes. Producenten vil naturligvis gerne have, at varerne kommer ud til kunderne, så de bruger tilfredse kunder til at anbefale deres produkter. Via mund-til-øre-princippet. Dette kræver, at produkterne har en særlig høj kvalitet for at skabe tilfredse kunder. Så i stedet for at have store udsalgssteder, så vil de hellere have små butikker, som bliver etableret af tilfredse kunder. Men producenten vil selvfølgelig gerne nå ud til mange mennesker, og dermed generere en stor omsætning i samme område, så derfor laves der forhandleraftaler med mange personer, det vil sige rigtig mange små butikker. En butik i network marketingbranchen betjener typisk 10-30 kunder om måneden, og butiksindehaveren er en tilfreds kunde, der ønsker at skabe sig en ekstra indtægt ved at anbefale produkterne til andre, fuldstændig ligesom han tidligere har gjort, dog uden at have fået penge for det. Jeg startede selv på den måde med en lille butik og opnåede hurtigt en ekstra indtægt på 3-5.000 kroner per måned i min fritid. I en by med 8.000 indbyggere kan man med denne markedsføring skabe plads til et sted mellem 2 og 500 små velfungerende butikker, altså personer, der handler med produkterne. For at håndtere en så stor forhandlermængde, når de skal uddannes og få kompetence, kan man vælge 2 måder at håndtere det på. Enten kan firmaet etablere en uddannelsesenhed, der så rejser rundt og træner alle forhandlerne. Dette er en dyr metode. Alternativt kan firmaet lade forhandlerne rejse hen til diverse uddannelsessteder, men det giver meget besvær og udgifter for forhandlerne. Den metode, de fleste network marketing firmaer benytter, er at give en løn til de kompetente forhandlere, der lokalt kan uddanne nye forhandlere. Dette kan godt blive en god forretning for den enkelte forhandler i form af den lederskabsbonus, de får udbetalt. Samtidig er det en fordel, at underviseren selv er aktiv forhandler, og dermed har fingeren på pulsen med, hvad der sker i markedet. Jamen, er det ikke en pyramide? Jo, det er det. Men det er ikke den geometriske figur, folk har problem med. Denne geometriske figur er sandsynligvis formen på dit familietræ, regeringen. For arkitekten er det den stærkeste form, vi nogensinde har kendt. Hver eneste organisationsstruktur i hele verden har den form. Så det er altså ikke formen, der er problemet. Lad mig skitsere, hvordan folk på toppen tjener alle pengene. Her er en typisk organisation, vi kalder den Dansø. På toppen har du en administrerende direktør. Tjener underdirektøren mere end den administrerende direktør? Nej, normalt ikke. Tjener ledergruppen mere end direktøren? Nej, hvis de gjorde, så var direktøren nok ikke direktør ret meget længere. Denne struktur kaldes delegation. Grunden til, at direktøren kan fortælle ledergruppen, hvad de skal gøre, er, at han tjener mere. Ved at trin nedad i organisationsstrukturen tjener mindre, det kaldes kæden af kommandoer. Folk på toppen tjener mest, og folk i bunden tjener mindst. Der findes ingen udordnet administrerende direktør i virksomheden Dansø, der får en lønforhøjelse på 2 millioner kroner om året. Det får han, fordi han har folk på arbejde. Den øverste chef tjener på produktiviteten af alle ansatte i virksomheden. Det uretfærdige er, at det kun er den administrerende direktør, der har mulighed for en så stor øgning af indtægten, hvor dem i bunden, som arbejder samme antal timer, skal kæmpe for at få et par kroner mere i timen. Er det fair? Nej, ikke helt fair. I network marketing derimod har vi en fordeling, der genererer indtægt til dem, der skaber omsætningen. Over en periode knytter en forhandler A for eksempel 2 nye forhandlere til sin forretning. Han lærer derefter disse 2 at gøre det samme, hvorved der nu tilsammen er 6 forretninger i gruppen.
Når så dem på anden trin igen får 2 forhandlere hver, bliver gruppen på 14 personer med hver sin forretning, som A får en bonus af. De seriøse network marketing firmaer udbetaler kun bonus til og med 3. eller 4. trin for at give systemet langvarig levedygtighed. A får i dette tilfælde bonus af omsætningen for 14 personers arbejde, selvom de alle har hver sin selvstændige forretning, fordi han har vist dem, hvordan de skal arbejde med deres forretning, ligesom han selv fik hjælp, da han startede sin forretning. Alle i virksomheden kan tjene på det samme antal trin. Jeg vil her bruge 3 trin for at vise, at dette er en mere retfærdig struktur. Vi tager igen eksemplet med A, som kunne være mig. Min organisation består af 2 plus 4 plus 8 personer, i alt 14 personer, som jeg får min bonus af. Hvis du bygger en større organisation, f.eks. 3 plus 9 plus 27, i alt 39 personer, så vil du tjene mere end mig, selvom du er i min organisation. På det viste eksempel er dit første, anden og tredje trin uden for min rækkevidde. Din volumen ligger på det 3. trin. Er det fair? Ja, naturligvis er det fair. Der er folk i min organisation, der tjener mere end mig. Ved du, hvad jeg kalder det? Retfærdigt. Hvis det er dig, der genererer mest omsætning til virksomheden, så fortjener du mere overskud end nogen anden. Ikke sandt? Læg mærke til, at bonus kun udbetales, når der skabes et reelt salg af produkter, og at bonusen udbetales af firmaet direkte til den enkelte forhandler. Styrken i network marketing.